Goddag og velkommen til. I denne præsentation vil jeg gennemgå Wincas beløbsregulering, som især henvender sig til foreninger, som laver opkrævninger og styrer disse via valutafelter i Wincas medlemskartotek. Det vil altså sige, at det har intet at gøre med Wincas kontingentmodul, men med en simpel opkrævning på et valutafelt på medlemmerne. Når vi så har nævnt det, så skal det selvfølgelig siges jo, at de af jer, som har arbejdet med Wincas medlemskartotek, allerede er klar over, at man selv kan oprette de her felter. Og når du så har 6.000 medlemmer i din forening, og alle sammen står til 100 kroner på et kontingentfelt, og så ved at du nu har en kontingentstigning på for eksempel 50 kroner, så er det altså ret meget irriterende og ødelæggende for ens dag, hvis man skal til at rette alle 6.000 igennem. Wincas har selvfølgelig en søg- og erstat-funktion, men indimellem så har vi altså også den mulighed for, at ens bestyrelse har valgt at sige, at vi hæver kontingentet bare med 5%. Og så skal vi til at regne det om, og alle kører måske ikke med helt samme kontingenter osv. Og derfor har vi brug for på en eller anden måde at kan lave noget søg- og erstat, som går ind og hæver eller sænker nogle beløb med nogle satser eller med nogle faste beløb. Derfor har vi simpelthen lavet det, der hedder Wincas beløbsregulering. Herovre i venstre side under medlemmer, der har vi under kørsler det menupunkt, der hedder beløbsregulering, som jeg lige åbner op en gang. Det første vi skal gøre, det er simpelthen først at vælge, hvilket udsnit i Wincas er det drejer sig om. Så nu kan jeg simpelthen lige vælge en gang. Det gør jeg her. Sådan, og jeg vælger, vi tager start og se håndbold. Sådan, og så overfører jeg hernede i bunden vores udsnit. Nu skal jeg vælge hvilket felt, og den præsenterer selvfølgelig kun vores valutafelter for os, men hvilket valutafelt jeg ønsker at arbejde med. Nu kan jeg tage, at det skal være kontingent badminton, jeg vil arbejde med. Jeg kan nu vælge at sige, at jeg ønsker at hæve eller sænke det her med en sats. Så gør jeg sådan her, eller en procent, sådan. Og jeg kan vælge, at jeg skal hæve eller sænke det eksisterende beløb i feltet kontingent badminton på den her måde. Jeg kan også vælge at sige, at det for eksempel skal sættes til 150 kroner. Sådan der. Og jeg skal ønske at hæve de eksisterende beløb med 150 kroner. Hvis jeg nu siger OK til det her, så vil de 287 medlemmer i det her udsnit, der hedder Start og Se håndbold, altså hæve deres beløb med 150 kroner, så jeg siger simpelthen OK. Og den spørger, om jeg er sikker, det siger jeg ja til. Sådan. Og kartoteket er opdateret. Nu kan jeg holde weekend, for nu har jeg klaret hele dagens opgave. Tak for nu.